Hej, mit navn det er Kasper, og i min sparsomme fritid, der kan jeg godt lide at lave podcast. Og det her, det er en anmeldelse af røde wireless go trådløse mikrofoner. Jeg har købt to sæt. Det ene sæt, det bruger jeg nu her til at optage, og det andet sæt, det har jeg med her til at vise jer. Jeg har haft de her to sæt i omkring et år, og jeg har brugt det her produkt sammen med min Zoom H6 optager, sammen med mit spejlreflekskamera, og så i nogle lidt sjove anvendelsesmuligheder har jeg faktisk brugt det sammen med min mobil. Men ved I hvad, lad os komme i gang med at kigge lidt nærmere på selve produktet. Ja, når du så får øh, pakken, jamen så får du øh, den her transmitter, og du får den her lille receiver. Derudover så får du to af de her vindhætter, der kan tage lidt af baggrundsstøjen. Så får du sådan et fint etui til at have det bedre rundt i. Så får du sådan et 3,5 TRS kabel, der er i stand til at optage i stereo. Derudover så får du også to USB-C opladere, som jeg ikke lige har med her på, på billedet. Det første, der slår dig, når du ligesom ser det her produkt, det er størrelsen. De er altså ikke særlig store og vejer i virkeligheden kun omkring 31-35 gram per styk. En af de ting, jeg er helt vild med, hvis vi lige prøver at tage den her i. Jamen det er i virkeligheden, at den her transmitter, den har i virkeligheden en mikrofon helt selv. Og det vil altså sige, at du skal ikke ud og købe en ekstra øh, mikrofon og sætte til nødvendigvis, hvis du ligesom meget er lidt nærig, fordi sådan en mikrofon, den kan godt koste en. 500 kroner. Så det er mega nice, at du i virkeligheden bare kan bruge den, der sidder her. Den lille størrelse her gør altså også, at det er rimelig nemt at gemme den, kan man sige det sådan, på dine interviewdeltager, og de føler ikke, at de skal slippe rundt på et eller andet øh, stort stykke udstyr. Det her det er altså rart og lille. Hvis du vender den om her bagpå, jamen så kan du se, at der er sådan en, en lille flider klips her. Det kalder man en hot shoe, fordi det man i virkeligheden kan. Du kan selvfølgelig klippe den på tøjet, øh, men du kan altså også klippe det her øh, på dit kamera eller lignende. Så du vil ofte sætte øh, receiveren på toppen af dit kamera og lige klikke den fast, så den ligesom har et, et direkte øh, forbindelse til din transmitter. Det er altså øh, rart, at man lige kan gøre det. Noget andet, der også er, øh, det er, at de her de er genopladelige. Det vil altså sige, at du kan sætte den til den her USB-C-oplader, og så kan de lade øh, fra bekanten siger, at de kan holde op til syv timer ad gangen. Min erfaring er dog, at de løber øh, tør noget før, øh, men for mig er det helt perfekt, fordi jeg kan godt nå at genoplade det. Det er lidt mere ærgerligt for dig, der eventuelt skal lave rigtig, rigtig mange optagelser i streg, så bliver du altså nødt til at vente til de er opladt. I følge producenten, jamen, så skulle der være op til 70 meters øh, rækkevidde på, på de her. Jeg vil nu ikke helt turde bruge dem øh, helt så langt, men vil måske foretrække at være inden for en 20 meters afstand eller lignende, og generelt ikke prøve at få for meget øh, imellem de to øh, senderen og modtageren, i forhold til at der så vil komme støj på linjen. En anden lille fin detalje, der er på de her, jeg kan lige prøve at tænde dem en gang for jer, gør man her på den her knap, Um, hernede, der har du sådan en lille DB, hvor du i virkeligheden kan ændre uh, hvor følsom lyden ligesom skal være i forhold til hvad der kommer ud på din mikrofon det er super super nice, og her kan du se om den har forbindelse nu har jeg sagt en masse gode ting omkring det her jamen hvad er ulemperne så ved det her produkt uh, en ulempe er, at de kommer i sæt Altså hvis jeg mister den her, eller mister den her, jamen, så bliver den anden partner ligesom også ubrugelig. Jeg kan ikke skifte den ud og bruge den med, med, med et andet øh, røde Wireless Go øh, trådløst mikrofonsæt. Jeg kan heller ikke øh, sætte flere mikrofoner op til den samme øh, receiver. Så det kan være et problem i nogle produktioner. Så synes jeg, at, at den her hætte, øh, den, den giver sindssygt god øh, vindbeskyttelse, men hvad den ikke gør det er altså at særligt godt fast. De her små dutter under neden, de, de sidder ikke sønderlig godt fast øh, på, på selve øh, transmitteren. Det kan også være, at det er derfor, du får to af dem, fordi de lidt forventer, at du får kylet den ene væk. Så kan man sige, egentlig for mig har de fungeret rigtig, rigtig fint. En gang imellem, jamen, så har der været lidt, lidt løse forbindelser, når jeg bruger en masse adapter, og det skal jeg nok prøve at Vise jeg øh, nu her. Når jeg bare har skulle lave en ren lydoptagelse, jamen, så har jeg foretrukket at bruge min Zoom H6 recorder, hvor jeg har sat øh, mit TRS-kabel herind i en øh, TRS til XLR adapter. Det er der, jeg synes, at jeg får den, øh, den bedste lyd ud af produktet. Jeg kan også bruge den i, i et lidt større jackstick, som også kan optage ind i den her recorder. Øh, det man skal være opmærksom på, at hver gang du bruger en adapter, jamen så er der risiko for, at der er en lidt løs forbindelse, eller man mister lidt af lydkvaliteten. Så man skal altid være på paslig med det. Men for rent lyd, der har jeg været super glad for at bruge det her setup. Og generelt så skal man passe på, at når du så er i gang med at optage, at du ikke bevæger de her led for meget. Det gør jo ligesom at give lidt støj og generere lidt, lidt, lidt larm på linjen. Men ellers det her, det er super nice og kan egentlig give et ganske godt lydbillede. Jeg anmelder den her Zoom H6 i en anden video. Et andet jamen det er her, hvor jeg har sat receiveren op på toppen af min kamera med den her hot shoe, og det vil altså sige at på den her måde så får jeg den trådløse mikrofons lyd ind i kameraet med det her TRS-kabel. Det fungerer egentlig super super nemt, og den var nem at, hvad kan man sige, sætte fast på den her hot shoe. Så det er det andet øh, eksempel på, hvordan jeg har brugt øh, de her øh, røde wireless go øh, mikrofoner. Og her kommer mit sidste setup med min mobiltelefon. Her har jeg en adapter der gør det mig i stand til at optage direkte på min mobiltelefon. Den findes både i Android-version og i iPhone-version. Det jeg så har sat på her, det er et TRRS-stik. Altså der har de her tre ringe på, der gør det i stand til at blive brugt til en smartphone. Den har jeg så sat ind i mit TRS-stik, mit stereo-stik, der så går hen til min receiver her. Det her det er et meget, meget let og mobilt setup, som jeg blandt andet har brugt på vandreture. Det man skal være opmærksom på, når man bruger så mange adaptere her, jamen det er, at man, man øger selvfølgelig risikoen for en løs forbindelse eller for lidt støj på linjen. Jeg er sikker på, at der er nogle, nogle setups, der kan være smartere, og du på en eller anden måde kan skære et, et led ud. Blandt andet laver øh, røde nogle smart labs, som du kan sætte direkte i telefonen, eller direkte i den her adapter, og på den måde skære et eller to led øh, fra i det her. Men hvad der er lækkert ved den her adapter, det er faktisk, at jeg kan have to mikrofoner på. Og derudover, så kan jeg også have et tredje stik til mit headset, så jeg ligesom kan høre, hvordan går det egentlig med optagelsen, hvordan er forbindelsen, og det kan jeg høre live. En ulempe er dog, at øh, røde har kun lavet en app til iPhone, så for alle os øh, almindelige Android-forbrugere, øh, jamen der øh, er der ikke nogen app til, og det vil altså sige, der får vi begge de her optagelser ind på et enkelt øh, lydfil, og det kan give lidt problem, hvis der er støj på den ene linje, så ødelægger den øh, begge optagelser. Der vil det være rare at have de to mikrofoner i et separat lydspor. Men det her det er altså et øh, lille, øh, lækkert setup, hvis du nu ikke har så meget plads eller bare skal ud og lave en, en hurtig optagelse. Ja, det var så min anmeldelse af røde wireless go trådløs mikrofon. De ligger i et prisleje omkring 1400 kroner, hvilket jeg vil sige egentlig er en ganske fair pris i forhold til mange af deres konkurrenter. Så er det her altså en, en, en fornuftig pris og et produkt, der har en ret, hvad kan man sige, øh, fleksibel anvendelsesmulighed. Der er selvfølgelig lidt, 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 lidt fejl på produktet, hvis man har nogle meget specifikke behov, men, men i det store hele, så er det et rigtig, rigtig alsidigt øh, produkt, og jeg er i hvert fald øh, super glad for mine øh, mikrofoner her. Kig med øh, næste gang, hvor det er, jeg prøver at lave et, øh, et review af den her Zoom H6 optager, som nok er en af mine yndlingsstykke udstyr. Men tak fordi du lyttede med. Ha' en god dag.